synes du om maleriet? Det er meget naturligt. Er der stadig maleriet, du synes er særlig godt? Nej, ikke rigtigt. Hvad synes du farver med maleriet? Meget grønt. Jeg hedder Isak, og min rolle det er de to mænd. Jeg hedder Oscar, og min rolle det er drengen. Jeg hedder Frederik, min rolle det er drengen. De to mænd, hvor er I egentlig på vej hen? Jeg er på vej ud for at finde træer. Okay. Hvor kender I hinanden fra? Vi er brødre. Nå, okay. Brændekilde. Hvorfor har du malet det sådan, at man tydeligt kan se de to mænd, men drengen, han er næsten usynlig? Fordi hvis det nu var et skuespil, så var de to mænd hovedrollerne, og han havde måske en birolle, drengen. Okay. Super. Ja. Det er godt bud. Hvad med drengen? Hvad laver du? Jeg er udspillet de to mænd. Hvorfor har du fulgt efter dem? Fordi jeg var nysgerrig på, hvad de ville lave. Hvad synes du om maleriet? Jeg synes, det er rigtig pænt. På grund af, at der er